这个麦克。Og jeg har læst åndsvidenskaben også i lige så mange år, som Hellebæl har. Ja, jeg vil gerne lige starte med, som I kan se, har jeg taget lader med. Så jeg vil lige tegne lidt for jer. Meget smukt maleri, kan I se. Kan I ikke det? Kan I se det? Nej. Nej, vi kan ikke se det, fordi der skal nemlig kontraster til. Så sker der lige pludselig noget. Nu sker der noget. Og det er det, som Martinus også skriver i sit symbol, Livsmysteriets løsning, er delt op i 12 stjernefelter. Og i stjernefelt nummer 10, der taler han om kontraster. Og vi oplever livet igennem kontraster. Mørke og lys. Og så også det sult og mættelse. Og imellem de store kontraster, der er også tonerne. Ligesom et musikstykke, der er også toner i forskellige højder. Og nogle er lyse, og nogle er mørke. Og det er på den måde, vi oplever livet. Og vi består også selv af kontraster. Vores væremåde og bare den måde, vi skriver på, og den måde, vi taler på, det er også kontraster. Vi kan ikke have nogen væremåde, hvis vi er kontraster. Og det er rigtig godt for os, hvis vi kan balancere lys og mørke. Fordi vi har jo alle sammen både lyset og mørket i os. Vi kan være lidt tosko en gang imellem. Nogle forældre kan måske opdrage deres børn og bare lade dem stå til. Og så kan man kalde dem tossegode. Eller hvis vi lefler lidt for de mennesker, der har mange penge, så er vi også tossegode. Og vi kan også være onde, altså være onde ved andre mennesker, eller ved andre levende væsener. Og så er vægtskolen også ulige. Så det allerbedste, det er, hvis vi kan balancere vores væremåde. Og sådan er det også i musikstykker. Og i kunst, og når man laver et maleri, der skal være balance. Vi oplever jo igennem vores sanser, og vi oplever i sanser billeder, smagsbilleder, lugtebilleder og følelsesbilleder. Altså alt er ligesom i billeder, og vores væremåde er som sagt også et billede. Jeg taler meget, når jeg underviser i kunst, også på ungdomsskolen og i AUF og sådan noget, så taler jeg også meget om passion. Og i dag, der forsker man også i, om man kan afhjælpe psykiske sygdomme med kunstterapi for eksempel. Og en psykolog, der, altså en ungarnsfødt psykolog, der hed, jeg nægter at udtale hans efternavn, men han hed Mihao, og også et eller andet meget langt noget med flere konsonanter. Men han opfandt det, der hedder flow, når vi er i flow, og vi fordyber os. Det er rigtig, rigtig sundt, og det har man jo også fundet ud af i dag, at det er meget, meget sundt at være i flow. Og der har jeg fundet noget i Martinus' her lille småbog, Juleevangeliet. Og der står... Hvad er det da, der bevirker, at jordmennesket er noget mere end et pattedyr? Det er alle de manifestationsarter, der ikke er nødvendige for, eller har noget at gøre med opretholdelsen af ægteskabet, forplantningen eller parringsakten. Det er så at sige alle de manifestationer, et menneske af hjertet har lyst til at udføre, ikke fordi de er en betingelse i selvopholdelsesdriften, eller i kampen om det daglige brød, og ikke fordi de eventuelt giver mange penge, men udelukkende fordi det er en guddommelig nydelse at beskæftige sig med disse særlige manifestationer for disses egen skyld. At udføre en særlig bestemt manifestationsart,
eller et særligt stykke arbejde, blot fordi der ligger en glæde og inspiration i at udføre selve arbejdet, er en helt ny mentalitet. Det er tilstedeværelsen af denne mentale tilstand, der udgør de begyndende symptomer på, at væsenet er et Kristusbarn. Det er jo også det, som vi oplever, når vi er kreative, og det er også det, jeg vil gerne slå slag for, det er, at vi får noget mere leg og noget mere glæde og noget mere dans og musik og sport ind i vores folkeskole for eksempel. Altså børnene også, altså man bliver jo glad af at lave det, som man brænder for. Ja, og så skriver Martinus også i juleevangeliet, hvad forskellen på at komme ind i et supermarked og så på at komme ind i et museum, et kunstmuseum, det er jo, at det er jo to forskellige ting. Det ene sted, der skal man tjene penge, og de mennesker, der arbejder der, de arbejder i deres livstimer, giver de i det her store magasin. Hvorimod, så kan man sige, at de store kunstnere, vi har og har haft, de simpelthen lavede deres kunstværker, og nogle af dem, de var rigtig fattige, men de gjorde det, fordi de kunne ikke lade være. Der kan man mærke energien, at energien er noget højere inde i sådan et kunstmuseum, end det er inde i et stormagasin, eller der, hvor vi handler. Og jeg har slet ikke tjekket på tiden. Jan? Altså, museerne rundt om i verden rummer jordens største rigdom i form af genialværker eller udtryk for jordmenneskens allerhøjeste kunde. Ja, endog som nævnt igennem sult, savn og tårer. Disse mesterværker er ikke frembragt af deres ophav på grundlag af forudmodtagende tilbud om så og så stort et beløb i timen om dagen eller om ugen. De er kun frembragt, fordi deres ophav har følt, at de skulle frembringes, og de har haft glæde nok i, at det virkelig trods alt lykkes at få dem frembragt. Vi skal jo alle sammen blive kunstnere, livskunstnere. Og samtidig med, at vi udvikler os til at blive kunstnere, så er vi faktisk selv et kunstværk under skabelse. Det er vi alle sammen. Og vi bliver skabt og omskabt under livets eller guddommens påvirkning af os. Men vi er ikke passive kunstværker. Vi kan selv medvirke til omskabelsen, ændre sider af vores væsen, fjerne nogen og udvikle andre, som vil føre os i retning af at blive livskunstnere. Vi er altså alle sammen på vej, og i kraft af vores midlertidige ufuldkommenhed skaber vi ulykker og ubehageligheder og fortrædeligheder for andre, som følger den samme vej. Men med erkendelsen af, at vi alle sammen er ufuldkomne på nuværende tidspunkt, så er vi på vej frem mod et fuldkomment liv. Og det gælder om at rejses ubehageligheder ikke medfører, at vi kommer i strid med vores medrejsende på vejen. At vi sørger for, at i stedet for at vi stiller krav til andre om, at de skal være ligesom os, så kan vi altså godt stille krav til os selv om, at vi forstår vores medmennesker og deres behov, og så vi også hjælper, hvor vi kan komme til. Vi skal blive behagelige medrejsende og tilgive dem, der forulemper os undervejs. En af de vigtigste forudsætninger for at kunne undgå striden og ubehagelighederne er, at vi undervejs kan tilgive. Kunsten at kunne tilgive er en væsentlig side af livskunsten. Nogle har let ved at tilgive sig selv og svært ved at tilgive andre, og andre har det omvendt. Men vi må lære både at kunne tilgive os selv og de andre, og dermed frigøre os fra det her tunge, når vi ikke kan tilgive. Det kan vi jo lære hen ad vejen. Ja. Så vil jeg faktisk gerne lige have lov til at læse noget op, som jeg holder rigtig meget af, og det er noget, der betyder en passage i bladet af Guds billedbog, som faktisk også betyder rigtig meget for os i dag. Og det er en hilsen fra guddommen til det jordiske menneske.
ligesom jeg i form af sommerdagens sol ved aften må forlade dine egne og sfære for at skabe en lysende dag over andre kontinenter og have, over andre væsener og ting, således må også du vandre bort fra din nutidige livszone, slægt og venner, for at kaste dit lys over andre sfære, væsener og ting. Og ligesom jeg med mit himmelske lys forgyldte min bortgang for dig, må en så overjordisk, med en så overjordisk glans, at vores afsked med hinanden ikke blev en sovens time, men en paradisisk stund, der forvandlede nattens skygge til et lysende drømmeland. Dekoreret med kærlighedens skønneste kærtegn, og derved gjorde mit fravær i form af sommernattens scenarier mod den gyldne himmel til en åbenlyst dokumentation af min nærhed hos dig midt i selve dets kulmination. Således må også du gøre din bortgang og dit fravær lysende. Du må lade din væremåde være et så fremtrædende kærlighedens solskin, at det ikke kan undgå at forgylde enhver afsked med din næste, såvel som din bortgang til hinsidige zoner på det, at fraværets mørke nat kan blive forhærdet i dit lys. Din kærligheds solskin må være så stærkt lysende, at det hinsidige kan gøre fraværet til den gyldne himmel, på hvilken dine efterlevende minder om dig må blive til det inspirerende silhuettekogleri af levende kærtegn. Det salighedens drømmerige, som jeg har åbenbart for dig i den lyse sommernats scenarie. Derved vil også du midt i alt adskillelsens højdepunkt dokumentere din nærhed, og således udgøre mit udtrykte billede, åbenbarende med et åsyn der, hvor dine jordiske rester kun ville have betydet savnet, sorgens og håbløshedens mørke nat for dine venner. Og således forene med mig vil din passage fremover nu være en vej hen over lykkens højeste tinder. Dybt under os ligger tiden og rummet. Men vi, du og jeg, er evigheden, uendeligheden og almagten. Og det siger også noget, at det, som Martinus siger, at ægte kunst, det er også videnskab. Hvad er ægte kunst? Jamen, det er det, der gør sig gældende, når det følger livslovene. Og sådan er det også med videnskab. Hvis videnskab er ægte, man kan jo ikke sige, at atombomber, der smadrer alt muligt, er ægte. Men hvis vi bruger det til at hjælpe vores medmennesker og hjælpe, hvor vi kan, så er det videnskab. Så, og det var derfor, jeg lige læste det her op, fordi Martinus var jo en sand kunstner. Så lige til sidst her, det er også det, jeg starter med at sige, hvad meningen med livet er. Det er jo, at vi oplever igennem kontraster. Og meningen er at opleve en rejse fuld af kontraster og blive gode til at være kærlige og empatiske over for alle levende væsener. Vi udvikler os i takt, og i takt med det bliver vi trætte af alt tung energi og bliver sultne efter at opleve lyset. Vi udvikler os til at være en sol, der skinner på alle levende væsener. Ubetinget kærlighed, som vi i dag oplever over for vores børn og vores nærmeste, ja, det kommer vi til at have over for alle. Lad os starte med os selv og give verden, og især alle vores dejlige børn og unge mennesker, alt den fokus på kærlighed, vi overhovedet kan, og give dem ubetingede gaver. Lad os være nærværende og vise dem med vores handlinger, at vi vil dem det allerbedste, og de skal have tillid til, at alt er så godt. Ja.